Og lige her med Dixie, som jeg er i fuld gang med at groome. Hun mangler jo lige at få klippet det sidste til. Og hvor er du sød. Og i den her video, så vil jeg gerne vise jer, hvordan man klipper under poterne. Man kan bruge to forskellige slags redskaber. Enten så kan man bruge en potesaks, eller man kan bruge sådan en maskine her. Personligt så bruger jeg næsten altid saks, fordi man skal lige passe på med maskinen, at man ikke får rykket op i poten. Men nu viser jeg lige begge metoder i den her video her. Så. Og vi starter lige med saksen. Som I kan se her, så har Dixie rigtig mange potehår, og dem skal vi selvfølgelig have klippet væk. Og det er rigtig vigtigt, at vi får klippet det væk, fordi at, har man trægulv derhjemme og så videre, så kan hunden godt glide, og der kan ske skade og så videre. Så det er meget vigtigt lige at få det klippet. Den måde, jeg plejer at gøre det på, jeg starter simpelthen sådan her. Så nu starter jeg lige med... Først og fremmest lige at få klippet fri her rundt ved poten. Og herude også simpelthen få klippet rigtig godt fri. Sådan der. Husk også lige her mellem neglene. Nu har hun ikke så meget, men at man lige får klippet helt op til neglene. Ja. Som I kan se her, så mangler der stadigvæk her. Og så... Ja, vi fik besøg af katten. Så Dixie, stå stille. Hvor er du dygtig? Som I kan se her, så sidder der stadigvæk en masse mellem poterne, og det er jo vigtigt at få væk. Der kan man sådan lige, du ved godt, lige føre saksen ind her og lige skille fra hinanden. Stille. Og så er det egentlig det sidste her, bare sådan, du ved godt, en masse finish-arbejde for at få det sidste klippet med her. Sådan der. Der kunne selvfølgelig godt klippes lidt mere af, men for at videoen ikke bliver alt for lang. Så, men der kan man lige tage lidt mere så her. Så viser vi lige måde nummer to, og det er med den her. Tager man simpelthen bare lige ganske forsigtigt. Og lige kører fri her rundt. Igen for trædhuderne. Godt fri. Og ind mellem poterne. Igen, pas på, når I kører hernede, at I ikke sådan bare lige sådan lige presser den ned og jager den ned her, så I ikke får skåret hende hernede i poten her. Og grunden til, at jeg siger det, jeg taler erfaring. Jeg har selv prøvet det. At man er lige kommet til at rive lidt, så det er derfor lige være lidt forsigtig. Og her igen, tag maskinen og få kørt godt rundt om trædepuden her, og få spredt tæerne. Og få klippet. Og sådan der. Og igen, også på ydersiden af trædepoten, så I får klippet det hele fri. Sådan der. Så er den klippet med maskinen.